vi ved at være der. Mikkel Fugt, du blev træneren der hjemme tog DM guld nummer 14 til Skanderborg håndbold. Kan du lige smile lidt for det første? Og så lige sætte lidt ord på, hvad det var for en oplevelse i dag. Det var en super oplevelse. Drengene de var klar, og vi kom sindssygt godt fra starten af og har en god føring på 15-9 til halvleg. Spiller rigtig godt, dækker rigtig godt op. Og så blev det jo en kamp, hvor at vi fik brændt lidt for meget og var lidt ineffektive på vores chancer og fik lukket GOG ind igen. Og så kom der lidt finalen over, men vi fik alligevel lige snøret sækken, og det synes jeg også var meget velfortjent for drengene. Vævsigten siger guldregn i Skanderborg. Vores grønne soldater tager guldet hjem igen i år. Chancer brænder chancer, så prøv igen. Ned med hoved for Skanderborg og champs igen. Skanderborgs drenge kæmper med de bare næver bag pulten. Sidder DJ Torben væver. Begynder held. Ja, det er der nok af. Først når man er puff, går publikum amok, yeah. Nu er det Skanderborg, vi holder hovedet højt. Vi kæmper røvnet ind til sidste fløjt. Vi ved, hvad vi ved. Vi som skabt til at flyve. Vinder om vi så var i team på 21. Nu har de tabt, og vi har ramt dem. Alle piger vil med mig hjem bagefter kampen. Fuck yeah, der bliver sagt hvad der skal. Hvis alle er klar, så kom til Skanderborgs hal. Her står vi sammen i tykt og i tyndt. Det har vi gjort siden den dag det begyndt. Nu er det Skanderborg, vi holder hovedet højt. Vi kæmper røvnet ind til sidste fløjt. Vi ved hvad vi vil. Vi vil have et mesterskab. Var det sådan lidt med risiko for déjà vu, eller? Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes sidste år, der tabte vi jo lidt til, at vi mødte et hold, der spillede rigtig, rigtig meget 7-6 og var rigtig dygtige til det. Og så spillede vi ikke nogen ret god finale. Vi synes egentlig, vi spillede en rigtig fin finale i dag i måske 40 minutter. Og så gik vi lidt koldt i det. Vævsigten siger guldregn i Skanderborg, DM guldet, det tog vi hjem igen i år. Chancer brænder chancer, men nu er vi champs. Vi gjorde det igen, uden at skuffe vores fans. Sige tillykke, de er fandme ned med arbejdet godt, og jeg synes, de skal selvfølgelig bare klø på fortsat. Mikkel Fugt, velkommen i historiebøgerne. Tak skal du have.